Hej, jeg er Sune Velysion fra Min Mentale Mentor. Og i dag stiller jeg spørgsmålet, må man fyre den fede i Danmark? Anledningen til det er selvfølgelig, at Carsten Kaltoft har tabt en sag til Billund Kommune, hvor han havde lagt sag, eller FOA havde lagt sag på vegne af Carsten Kaltoft, og påstod, at han var blevet afskediget på grund af overvægt. Retten vurderede så, at det ikke var på grund af overvægt, at den gode hr. Kaltoft var blevet afskediget. Men jeg vil alligevel gerne tage spørgsmålet op. Vil det være rimeligt, i hvert fald i nogle tilfælde, at fyre den fede i Danmark? Kunne man forestille sig, at hvis man tager en person som mig, jeg er selvstændig, og jeg arbejder med vægttab. Hvis nu jeg havde en ordentlig dunk, kunne man så forestille sig, at der ville være folk, som ikke ville handle med mig, fordi jeg solgte vægttab, men tydeligvis ikke var i stand til at administrere min vægt selv? Det tror jeg nok, det ville være. Kunne man så forestille sig en situation, hvor en person som mig, som er slank og i god form, får et job i et fitnesscenter? Og det kan være, at det går rigtig godt i starten, men af en eller anden grund løber jeg ind i problemer med mit privatliv, så jeg bliver tykkere og tykkere, større og større, som årene går. Og til sidst så er der ingen, der har lyst til at bruge mig som personlig træner, og mit udseende går imod fitnesskædens image. Kunne man så forestille sig, at det ville være rimeligt for fitnesskæden at afskedige mig på grund af min overvægt? Jeg vil mene ja. Og hvad du mener, det er op til dig. For i bund og grund, der mener jeg, at overvægt altid er et valg. I Danmark, der er 47% af alle overvægtige. 13% er stærkt overvægtige. Og når jeg siger, det er, at overvægt er dit eget valg, så er det fordi, at den eneste, der propper mad ind i hovedet på dig, det er dig. Og vi kan være fuldstændig enige om, at der er jo altid en grund til, at mennesker overspiser. Nogle gør det, fordi der er en nydelse ved mad, men rigtig mange gør det, fordi at mad, det forbinder vi med tryghed, med hygge, med overlevelse og med trøst. Så det vil sige, at nogle gange, når vi løber ind i problemer i vores liv, så er der mange, der tyr til mad som middel til at opnå en eller anden form for trøst. Men der har man altså også selv et ansvar for at opsøge den hjælp, der skal til, for man kan undgå det her mønster. Så i den sidste ende vil jeg mene, at overvægt altid er et personligt valg. Og som god liberal, så er jeg fuldstændig på det rene med, at man har lov til at vælge overvægt. Jeg er ikke sådan en, der siger, at man skal forbyde fedt eller noget som helst, eller lægge afgifter på fedt. Folk har lov til at spise nøjagtigt, som de vil. Men man skal bare lære, at der er valg, og så er der konsekvenser. Og konsekvensen ved at vælge overvægt kan altså være, at man bliver fyret. Og det kan man synes er urimeligt. Men ved valg er der altid konsekvenser. Hvis du er enig med mig, eller har behov for hjælp til vægttab, så er du velkommen til at kontakte mig. Hvis du er brændende uenig, og synes, at jeg er en klaphat, når jeg mener, som jeg mener, så er du også velkommen til at kontakte mig. Jeg er Sune Velysion fra Min Mentale Mentor. Tak fordi du kiggede med. Hej hej.